Og vi synes jo, det er sjovt, at vi har et af dine tidligste værker. Ja, det kan man sige. Dorte, vi sidder jo her foran Copenhagen Contemporary, som er et stort værft, som du har transformeret oprindeligt til Det Kongelige Teaters malerværksted. Hvordan kom du i spil til sådan en opgave? Kan du huske det? Det er jo næsten 20 år siden. Det er jo faktisk 20 år siden, næsten 2004, oktober tror jeg, vi afleverede konkurrence. Det var konkurrence, og det var det, der hedder en total entreprise-konkurrence. Det vil sige, at man har en entreprenør med, der skal regne på, hvad koster det, samtidig med, at man tegner, ikke? Så det var en konkurrence, og vi var vel 5 deltagere. Jeg kan ikke huske, hvem de andre var, men sikkert Tordenskjold soldater fra den danske arkitektscene. Og det egentlig handlede om, det var at lave produktionsfaciliteter til Det Kongelige Teaters kulissefabrik, kaldte de det dengang, og oplæring til tæpper, bagtæpper og kulisser. Hvordan griber du sådan en opgave an som arkitekt? Hvad starter du med at kigge på ved bygningen? Altså, man kan sige, at der er 2 sider af sådan en opgave. Den ene er jo at forstå, hvad er det for sted, vi er, og hvad er jo ligesom grundkarakteren af den eksisterende bygning, som man har, og stedet, og Refshaleøen, og værftet og alt det her på den ene side, og så på den anden side forstå, hvad er det for nogle faciliteter, der skal ind, og hvordan får man på en intelligent måde lagt dem fast, så der både er nogle rummelige kvaliteter, og at man har en eller anden form for effektivitet, så det er fedt i det daglige arbejde, at man ikke føler sig generet af bygningen. Hvad vil du sige var bygningens særtræk? Det, som jeg havde arbejdet nogle år med studerende herude på Refshaleøen og med hele værftsområdet, og på det tidspunkt var der næsten ikke nogen mennesker herude. Det var meget stille og havde sådan en særlig energi, som jeg stadig elsker. Nu sker der jo så meget andet. Nu er der næsten fest og farver hver dag, men dengang var der næsten ikke nogen mennesker ude. Så den, hvad skal man sige, hele bygningen styrede jo planen herude, fordi det var det gamle svejserhal, så det var der, hvor rigtig meget af det centrale arbejde i værftet foregik, og den skulle, hvad skal man sige, den var produktionslinje, så den styrer på mange måder hele planen herude, ikke? Man har den her liggende, og på den anden side har man Dokken, og så har man så København på den her side med alle de forskellige værftsbygninger. Så den er vigtig i planen herude, og vi håbede, at hvis vi gjorde det godt nok, så ville den blive bevaret, fordi hvis den bliver revet ned på et tidspunkt, så kan man sige, så ændrer hele karakteren sig herude, og hele forståelsen af, at her har været værftsområdet. Og jeg synes, at man skal kunne genkende sin historie, om ikke andet i planen. Hvordan lærer du sådan en bygning at kende? Mange besøg, og så kan man sige, at jeg kendte området rigtig godt, fordi vi havde arbejdet i flere semestre herude med studerende. Og så, jeg skitser ikke så meget, fordi det går for langsomt altså på stedet, men jeg tager mange billeder. Og så er det på en måde sådan en collage af det, man oplever og det, man ser. Og selvfølgelig en viden om historien også, som jeg synes er vigtigt. Så det er både en intuitiv arbejdsmetode, men også sådan en struktureret indsamling af viden. Stedet er jo sådan, har collage-karakter, og det måtte bygningen også have. Og man må gerne se de gamle, man kan godt se sårene og arrene, og her har været en port, og nu er den lukket igen, og så er den åbnet op et andet sted. Og det kan man alt sammen se i murværket, for eksempel, hvis du kigger derover, der er døråbninger og ting og sager, der er lukket. Vi var meget optaget af at bevare længden og hvad skal man sige, skalaen i bygningen, at det ikke blev sådan noget boligskala pludselig, hvor man kommer ned i nogle små formater. Så det at holde fast i bygningens industrikarakter, som handler rigtig meget om de her, den store skala og de store formater og sådan noget. Så det har været vigtigt, men det er jo ikke en smuk bygning som sådan, og proportionerne er sådan brugt nogle steder, men det er alt sammen på en måde med til at fortælle historien om, hvad den har været brugt til, og hvor den kommer fra. Ja.
I dag der bruger man jo betegnelsen transformationsarkitektur omkring den her måde at bygge nyt på, hvor man i virkeligheden tager udgangspunkt i en eksisterende bygningsmasse. Hvordan ser du den tendens i arkitekturen? Altså nu er det, man kan sige, altså personligt har jeg altid synes, det var enormt spændende at prøve at forstå en eksisterende bygning, og forstå, hvad potentialet var. Hvad kan vi her? Og der kan man sige, tidligere har der været sådan en tendens til at sige, du har en eksisterende bygning, der skal på en måde gøres up to date, der skal gøres til noget, som ligner det, vi laver i dag. Vi renoverer den, vi maler væggene, vi gør noget, som man ikke kan se, den gamle bygning. Og det har altid synes var forkert. Og nu kan man sige, at tiden nu, der er transformation jo blevet en diskussion om bæredygtighed og om CO2-aftryk, og det vil sige, at man er blevet tvunget til at sige, at vi skal genbruge vores gamle bygninger. Og der tænker jeg måske, at der kommer en ny æstetik omkring det, som jeg håber på en måde bliver mindre interesseret i at hvis man siger, fuge alle revnerne op og glatte ud og male og gøre det pænt, men i højere grad fejre, at der er nogle spor, en historie, som ikke umiddelbart er sådan ren og skarpskåret, men har nogle andre kvaliteter. Nu er du jo virkelig blevet en arkitekt, der kreerer museer. Ja. Hvad er dit blik på museumsarkitektur i dag? Altså, hvilke sider af en bygning vægter du højt, når du skal bygge et museum? Hvis man skal lave et nyt museum, så tror jeg, at jeg som regel vil jeg vælge at træde tilbage som arkitekt, altså på en måde, så man skaber rammen og muligheden for kunsten interiørt. Hvis man forsøger at skabe rum, der bliver et udsagn i sig selv, så kommer man i karambolage med funktionen. Altså men samtidig kan man godt skabe rum, der har karakter. Så det er en bygning, der har en helt særlig betydning af din historie, også i forhold til dit råderum som arkitekt, fra at være den nye, ikke? Og så til at have bygget et navn op, der gør, at du kan få en meget større indflydelse på det projekt, du går ind i. At det er jo sådan, at når man er altså både kan man sige den nye og uden autoritet, til når man har opbygget noget autoritet, så bliver den proces bedre. Ja. Fordi det kan være virkelig, virkelig vanskeligt, når man er ung og ny, og overbevise nogen om noget som helst. Og der er jeg enormt glad for at være der, hvor jeg er i dag, hvor der faktisk er nogen, der tænker, altså hun ved måske godt, hvad hun taler om. Ja. Ikke? Så, ja. Det må man sige, du gør.